Jeg hedder Rosa, jeg er 8 år. Jeg hedder Sofia, og jeg er 10 år, og vi bor i Kokkedal. Vi er søskende, og til Danmark har til land skal vi optræde med gymnastik. Jeg træner 18 timer om ugen. Jeg træner 16 timer om ugen. Jeg træner nogle gange en time mere, end jeg plejer på grund af, at vi skal stille op i semifinalen. Men man skal være god til gymnastik, så det er virkelig vigtigt, at man er god til smidighed. Sådan. Jeg er bedst til elegance. Jeg er bedst til styrke. Når vi har været til gymnastik, skal vi altid hjem og spise aftensmad bagefter. Så er der mad, piger. Sofia spørger altid, hvad skal vi have til aftensmad? Det er helt klart Sofia, der spiser mest af os to. Jeg var virkelig sulten. Jeg tror, jeg spiser mere end de fleste af mine venner. Vil du have lidt flere muslinger? Ja, tak. Spiser hun lige så meget som jeres far? Ja, nogle gange. Nogle gange mere. Glæder jeg til at være med i Danmark og Talent? Den største udfordring til semifinalen er, at vi skal forstyrre på vores nerver. Er du nervøs? Ja. Er du? Ja. Super godt klaret. Altså, prøv lige at høre. For det første, I har fået hele salen her, en hele studie til at rejse op. Og for det andet, ikke? I er så søde. Det er så sindssygt, altså. Men prøv lige, selvom I er små, appetit og fine, kan du ikke lige gøre sådan her og vise hele Danmark, hvor stærkt? Prøv lige at se de muller der. Prøv lige at se de muller der. Skal vi ikke høre, hvad de fire dommer har at sige? Hej to. Tak for et rigtig, rigtig flot show, og som der også blev sagt, I fik hele salen til at stå op. Det var super, super sejt. Jeg savner lidt jeres ansigter, mens I optræder, fordi I er så dygtige til det, I laver, så det kunne bare vise rigtig meget overskud, så lige også smile eller fortælle en historie med øjnene samtidig. Men det stjal ikke fra, at jeres cuteness factor er level 5000, og I er super dygtige til det, I gør. Tak for det. Jeg synes faktisk, at hver gang jeg kiggede på jer, så jeg faktisk smil og overskud. Og jeg er dybt imponeret over, hvor meget I har udviklet. Man kan virkelig se, at I har øvet jer siden sidst, og I var sindssygt gode der, sidst vi så jer. Men altså, I kommer med noget helt nyt til os. Lige pludselig kommer der et ræb ned fra loftet, altså jeg er dybt imponeret. Og jeg ved, at hvis I går videre, så kommer I med noget helt andet sindssygt til os, fordi I kan nærmest ikke andet. I er sultne på det her, og det gør mig rigtig glad. Tak fordi. Hvis jeg ejede Disney,
selskabet, så tror jeg, jeg vil ringe til jer, fordi jeg tror sgu, I skulle have en lille rolle der, der ville blive ret stor. Jeg er ret pjattet med den måde, I ikke får trækkeren mine på. At I bare holder den, fordi man er vant til at smile, altså. Men I er bare så cool, selvom I hænger 5 meter op i luften, eller laver 1000 virvler i den der, så får trækker I ikke mine. Jeg må sige, det er dybt imponerende. Og så kan jeg godt lide den måde, jeres styrke og elegance klæder hinanden på. Det er et rigtig perfekt lille ægteskab. Man vil løse det bare sådan i virkeligheden også, i ægteskaber altså. Jeg ved, men altså, I vil få mig videre, hvis I vil stå på hænder og tage imod min tak. Jamen altså, det var et fantastisk show. I er virkelig gode til det, I laver. Jeg havde meget glæde af jeres ansigter, vil jeg sige. Jeg så, I smilede. Du kiggede også lidt ud, og var der noget, og I var helt ovenpå det, synes jeg. Op i lianen, og prøv at høre, det kørte da ultimativt godt. Jeg var op at køre. Sådan. Det var vi alle sammen, er det ikke rigtigt? Jo. Tusind tak, Elvira.